Kongen og dronningen er ude at sejle. Åh nej, vi har ikke mere medvind. Jeg kan give jer medvind. Du kan få det, jeg har under bæltet. Kongen og dronningen var tilbage på slottet. Dronningen var gravid, så nu fødte hun en søn. Gammen kommer tilbage. Giv mig dit barn. Jeg har ikke noget barn. German blev 15. Jeg vil rejse til England. German fløj og mødte den onde gam. Du tilhører mig! Nej! Jeg skal besøge min festemø i Sølvallad. Han kom til England. Og Sølvallad bandede hans moder. Så tog han hjem igen. Sølvallad flyver ud efter German Gladens ven, og hun klipper en masse fugle i stykker. Men alt hun finder var hans højre hånd.